Galatasaray i Istanbul venter. Hvad har du af forventninger til det opgør? Jeg forventer i hvert fald nogle crazy fans fra deres side. Forhåbentlig lige så mange som fra vores fans, som var i Madrid. Men selvfølgelig en svær udekamp. Men en kamp, hvor vi skal tro, at vi kan tage noget med fra. Vi er inde i en god periode, som vi skal helst fortsætte med. Så lad os forhåbe, at vi tager et point eller tre med fra Istanbul. I har allerede mødt Juventus og Real Madrid. Hvordan bliver der mødt Galatasaray? Lidt det samme, synes jeg. Selvfølgelig har de en hjemmebane, som kan måske spille en stor rolle for dem. De plejer at spille godt på hjemmebanen. Men som jeg siger, vi skal tro på vores eget spil og ikke tænk så meget over deres crazy fans, som kan være lidt fanatiske, simpelthen. Og netop de her fans og det tryk, den her heksekedel, I nok kommer til at spille i, hvordan påvirker det en som spiller, tror du? Altså, jeg synes, det er sjovt at spille i atmosfære, som det, som, ja, sådan en atmosfære. Man bliver nødt til at være lidt mere fokuseret, så det ikke kommer til at genere en spil. Hvad er det, I skal levere spillemæssigt for at få noget med hjem? Helst vores livskamp, alle sammen. Vi skal stå godt på banen og arbejde hårdt. Det bliver en hård kamp, det ved vi allerede. Så det er vigtigt, at vi alle sammen får spillet godt og spillet godt sammen. Og hvordan bliver det at møde stjerner som Wesley Sneijder og DJ Drogba og andre? Jeg har det lidt med, at det er bare nogle gode spillere, som mange andre spillere, selvom de hedder Drogba eller Sneijder. Det lægger man ikke mærke til, når man er på banen, og når man er fokuseret på at lave en god indsats. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.